klokken af en er. Og med den melodi blev klokken næsten 10 minutter over 10 en dejlig fredag formiddag. Man kan jo ikke ligefrem sige, at jeg har frihed de næste 2 timer. Jeg skal nemlig servere masser af herlige musikalske indslag for netop dig. Og i den her time mellem 10 og 11 bliver der også plads til nogle servicemeddelelser. Velkommen til. Don't know much about history. Don't know much biology. Don't know much about science books. Don't know much about the French I took. Jukboks, det er Helene her. Jeg render rundt herhjemme og er ved at rydde alle mine ting ud af frugalen. Og der er jeg, fordi at jeg skal male. Og det kan jeg godt gøre med alle ting herinde, så de skal jo pænt uge alle plakaterne af og sådan noget. Og mens jeg går og gør dem, så spiller jeg en af. Og så kunne jeg godt tænke mig at høre en rigtig god sang. Det skulle bare være et eller andet ting. Stevens. Og det håber jeg, I spiller for mig. Så få en tak og have en god weekend. Hej. Det er slut, og vi vil så gerne høre Frække Frida, og det skal helst være inden 9:45 i dag, så ikke? Frida blev født på en søndag, de troede hun var helt normal, men det tog ikke lang tid, før de kunne se. Der er mange lyttere, der prøver at komme igennem på jukeboxen den her fredag formiddag, så derfor kunne jeg ikke lige nå at spille den her inden klokken kvart over 10, men jeg håber, at I fik det med derude. Frække Frida og de frygtelige spioner. Ugens tilbud i Løvvangcentret. Gammeldags is med 5 kugler hos slikmutter, kun 10 kroner. Vi ses i Løvvangcentret, Nør Sundby. Køkkenet fra HTH, det er det bedste køkken, du kan få. Hvis dine pander også potter, de fortjener noget flotter, så kom ind til HTH. Vi holder åbent hver mandag og fredag helt til kl. 20. HTH Køkkenforum i City Syd. Jeg går ud fra, at de fleste af os, der har bare en lille smule kendskab til melodien her, No More I Love You's fra Annie Lennox. Og No More I Love You's er jo et gammelt soul hit. De er tilbage fra 86 med en gruppe, der kalder sig Love Speaks. 10:36 siger klokken. Vi skal have os et par servicemeddelelser. I dag klokken 13:30 er der T-dansang i Fynsgadecentret, og det er med Cabaret-orkestret, så det skal nok blive festligt. I aften er der flæskespil i Tandrophallen. Det er klokken 19:15. Og skal vi have noget dansk musik fra gruppen Zap Zap. Det er dem, der har Iran som forsanger. You better believe. You better believe. The lamp is not a game. Yeah. You better believe. Cause I'm trying just the same. Du lytter fortsat til alle Nordjyllands Radio. Her er vi klar med nyhederne. Klokken er 11. Justitsministeren afviser, at livstidsfangen Palle Sørensen kommer i et åbent fængsel. Nye 100-kronerseddel skal stoppe falsknerier, og så har der været nye brandattentater mod tyrkere i Tyskland. Et joint i skuffen kostede i går en indsat i arresten i Aalborg 7 dage ekstra bag tremmer. Tidligere fik indsatte, der havde narkotika i deres besiddelse, en advarsel, men en ny praksisaftale mellem de danske arresthuse giver nu mulighed for at give hæftestraf for indsmugling og besiddelse af lettere narkotika. Til efteråret sætter Nationalbanken en ny 100-kroneseddel i omløb. Det sker for at gøre det mere besværligt at kopiere pengesedler, for de nye farvekopimaskiner er efterhånden blevet så gode, at kun eksperter i dag kan skelne de ægte sedler fra de falske.
ANR-nyhederne er forbi. I studiet var Tina Larsen. Og lad os så se på vejrsituationen. Overskyet med slud eller regn. I aften let til frisk vind omkring sydvest. Ophørende nedbør og nogle opklaring bortset fra enkelte byer. I nat fortsat en del byer, eventuelt med havl. Temperaturen hele døgnet mellem en enkelt og 5 grader.